at hvis den her Laban, den duer, så er det et rigtig godt køb, hvis den duer til det, som jeg skal. Selvfølgelig duer den. Jeg har på den, så jeg ved, den duer til at lave luft i hvert fald. Det er en kompressor. Det er en mærkelig kompressor, der er tre motorer på. Det har jeg aldrig set før. Men den er stille. Den siger næsten ikke noget. Jeg tror, den har 66 decibel. Det er sådan cirka så højt, som jeg taler nu, tror jeg. Nå, det ved jeg ikke. Nå, det var sådan meget. I hvert fald, jeg har let efter en kompressor, der er på 220 volt, og ikke på 380. Jeg har en kæmpe kompressor stående herude bagved. Den larmer som sindssyg, og den fylder en, der er tank på 450 liter eller sådan et eller andet. Det behøver jeg egentlig ikke rigtig her. Så når jeg skal ud og male herude, jeg har jo min autocampergarage, hvor jeg sætter plastik op, og så maler jeg biler derude, så skal jeg trække ledning hele vejen herindefra, eller ikke ledning, hvad hedder sådan en slange der. Det kan man selvfølgelig også godt, men det kunne være rigtig fedt, hvis den her er duet. Så kunne jeg have den stående indendør, for hvis man har kompressoren stående indendør, så bliver der ikke så meget kondens i den, som om den står udenfor, fordi der suger den kold luft ind, og smider varm luft ud, i og med at det går igennem motoren. Så det kunne være fedt at have den stående indendør. Nå, det der er i det her, det er, den her, der står hernede på den her frækker der, på det skilt der, så står der, at den har 495 liter per minut, et eller andet sted her. Og det er jo det, som... Det er jo det, når man maler med sådan en sprøjte her, jeg bliver lige nødt til at forklare, hvordan det virker her. Sådan en sprøjte her, den hedder en HVLP. High Volume Low Pressure. Man har altså... meget luft, der flyver igennem den her, men man har ikke så højt tryk her. Så den her leverer 8 bar. Det er meget, meget mere, end jeg behøver. Men trykket, eller hvad hedder luft, mængden den kan producere, som kan komme igennem min sprøjte, den er lige på grænsen, fordi hvis man går ind og kigger på den her som sædvanligt, så stemmer det ikke det, der står på Vivo. For det kommer jo fra Vivo, den her. På Vivos hjemmeside, der står der, at den har 220 liter, mener jeg, luftgennemstrømning. Det kan den producere. Og det er lige på grænsen, altså 200, der er grænsen. Men den er lige på grænsen. Tanken er 100 liter, det er også lige på grænsen. Så man må forvente sig, at den ikke, altså det, hvis man skal åbne lakeringsværkstedet, så autolakere. Så er det alligevel ikke sådan en her, man går ud og kigger efter. Men for sådan en som mig, som roder her i garagen, og som behøver en kompressor, som jeg kan bruge til at blæse rent med, og så videre, og male her. Hvis den kan det her, så er det en rigtig god handel. For det her, den virker, altså den virker virkelig god. Og det er ikke noget, jeg siger, fordi jeg tjener noget på at sige det. Den virker altså virkelig gennemtænkt. Og så det her med de tre motorer, det ved jeg ikke, om det er godt eller skidt, eller hvad det er. Men den er i hvert fald stille. Det ved jeg. Så vi skal prøve at hælde noget maling i den. Og der tænker jeg bare, at vi skal male med vand. Så vi tager den her sprøjte her, og så maler vi med... Og så det er 1,4 mundstykke på den. Eller hvad hedder det? Dysse. Man kunne godt prøve at male, og det skal vi måske også gøre, når vi afslutter. Prøve at male med et 2,2, altså det, som man har til grundmaling. Men grundmaling er ikke lige så nøje som toplak eller topmalingen, fordi at... Hvis den ikke rigtig skulle kunne trække, så gør det ikke noget, man lige venter lidt, og lige venter på, at den skal få luft, og så fyre noget mere grundmaling på. Så derfor prøver jeg med en 1,4. Og så maler vi lidt. Jeg tænker, hvis vi maler en fjerde, kan der stå der? Hvis vi maler en fjerdedel af den port der, vi maler den selvfølgelig ikke, det er jo kun vand. Og så hører vi, hvordan kompressoren opfører sig. Og jeg har ikke prøvet det her før. Altså, jeg har startet den, for at høre, hvor tyst den var, eller hvor stille den er her. Det har jeg gjort her. Men altså, jeg har ikke koblet noget til den, jeg har ikke gjort noget som helst der. Så jeg ved ikke, om den virker. Men jeg tror, at uanset hvad, så er den fed kompressor. Men måske lidt for stor, hvis man ikke maler. Det ved jeg ikke, det må man jo selv om. Men vi fyrer noget strøm på den her. Vi fyrer noget maling i dag. Og så smider vi det op på... på væggen her. Og det kunne jeg måske lige tage at sige, når jeg alligevel er i gang her. Herovre der sidder 2 manometer. Det der manometer, det er hvor meget tryk der er nede i tanken. Og det er vi jo egentlig ikke
vanvittigt interesseret af. Altså den, nu ved jeg ikke, hvad der står der. 8 eller hvad står der der? 9, 10, 11, 12 eller andet. What the? Ja, 8. Så det er det tryk, vi har med i tanken. Og det er også det tryk, vi har ud i slangen her. Men det vi er ikke interesseret af, det er ikke det tryk, der er interessant. Det tryk, der er interessant, det er det tryk, vi får her. Så derfor så kobler jeg en manometer på her, så jeg kan se, hvor meget tryk vi har her. Desværre, jeg har bestilt et digitalt manometer. Desværre har jeg ikke fået det hjem endnu, så det bliver sådan analog det, og der er vist rimelig meget farve på den, så det er ikke sikkert, man kan se det. Men jeg kan høre det, om den går, som den skal, eller om den ikke går, som den skal. Og nu er der ikke mere snak. Nu kaster vi noget vand i den her, og så kaster vi noget vand op på væggen. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal sige, for det, uanset hvad jeg siger, så synes jeg, det lyder som reklame. Det her, det er en herrefed kompressor. Hvis ikke jeg havde haft det store monster, jeg også her står udenfor, så jeg ved ikke engang, jeg gider starte den der store mere, fordi den her, det er mere, end hvad jeg behøver. Jeg er godt nok imponeret over, hvor højt tryk, eller hvor god den er til at holde tryk. Altså, jeg har tømt farven, hvor blev den anden ligget over? Det er lige meget. Jeg tømte hele farvesprøjten, en halv liter, i princip uden at give slip på trykket. Det gør jeg normalt set, når jeg maler, så giver jeg altid slip på trykket, når jeg kommer ud til et hjørne. Så får den lige lov at suge noget ny luft ind, og så kører jeg. Jeg ved godt, det er ikke sådan, man skal gøre, når man er professionel, men jeg er jo ikke professionel her. Men jeg maler jo rimelig meget. Og den her kompressor, den kommer til at erstatte den anden kompressor, jeg har derude. For jeg gider ikke at have en 380, det her er 220 volt. Jeg tror ikke engang, at det er det ikke. Den kræver ikke en 16 ampere sikring. Den kræver bare en almindelig 10 ampere sikring. Så du kan bare smide den ind. Jeg har bare smidt den ind i den der. Ja. Den her kommer til at erstatte den anden. Den kommer vi til at spare en hel del strøm på. Fordi den anden, når den går i gang, så skal den fylde. Er det 480 liter tank? Hver gang den går i gang. Oj. Og den her er 100 liter. Jeg behøver ikke mere end 100 liter. Og hvis den er god nok til at male den der garageport, så er den jo også god nok til at male en forskærm på en bil. Det er jo sjældent, jeg maler en hel bil. Og når det vel sker, hvis jeg lige skulle vente lidt. Det var min lille smart. Ja, jeg malte din smart. Ja. Den måste du sætte ind en bil på. Ja, det bliver noget til. Jeg sætter lige et billede ind på en smart Fortune, som jeg malte til Jeanette. Det er min kone. Og hun er svensker, som I måske kan høre. Den maler jeg i lyserød metallic, en specialkomponeret lyserød metallic, dyrs lyserød. Den var så fin. Ja, det var selv vi solgte, men den var ved at være, nej, den var gammel, og vi skal have en ny. Men så maler jeg den til dig, så får du også den lyserød. Men nu har jeg fået en fed kompressor. Der skal selvfølgelig ikke stå herinde, når man maler, men ude på den anden side, der er plastikvæg der, fordi så har den samme temperatur, som der er herinde cirka. Så bliver der ikke så meget kondens i tanken. For den hiver jo, det har jeg måske allerede sagt, den hiver kold luft ind. Og så bliver det jo varmt, når det kommer gennem motoren. Og så bliver det jo varm lufter. Eller sådan varmere. Og det skaber en masse kondens. Og hvis den står ude i 25 minus, og jeg går herinde i 25 plus, så er der altså noget af en nedkøling. Det heter ikke varmere på dansk. Varmere? Mere varmt.
så blir det mer varmt. Varmere? Kan man si varmere? Nei, jeg tror det er, så blir det mer varmt. Mer varmt. Nei, det går med. Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg vet det heller ikke. Jeg kan ikke finne ut av det. Det er også skidelig. Det er også meget lige meget. yes. Det sidste jeg lige vil gøre, det er en fed maskine. Der er ikke noget snak om det. Og de skriver 495 liter per minut og 220 på deres annonce eller deres, hvad det nu hedder, fact sheet. Jeg ved ikke, hvad det er. Men rent umiddelbart, så vil jeg tro, det lå et eller andet sted der imellem, for jeg synes godt nok, den var dygtig til at lave tryk her. Og det er måske fordi, der er tre motorer på, det ved jeg ikke. Men det virker bare. Det sidste, jeg skal gøre lige inden vi afslutter, er, at jeg skal tage en grundmalingssprøjte. Fordi den har en større dyse, 2,2, og så har man et lidt højere tryk på den, grundmaling, altså som filler, og sådan noget, det er tyk, det skal have mere tryk for at komme ud, fordi det er tykkere. Så jeg vil lige prøve det også. Det er ikke sindssygt vigtigt, fordi man vil ikke male. Altså hvis den lige holder en lille pause på et stykke tid, så gør det ikke så meget, når det er filer, for det skal alligevel slibe sig. Men almindelig grundmaling kan man jo principielt, altså hvis der ikke er noget filer eller noget i det, som epoxy eller sådan, det kan man jo lægge med en almindelig sprøjt. Der behøver man jo ikke en speciel sprøjt for. Men jeg tager min grundmalingssprøjt med det store mundstykke 2,3 eller 2,2. Det her må man nok sige var en succes. Og jeg gider ikke at sidde og lave reklame for Vivo og sådan noget. Men hvis du er interesseret i at købe sådan en her, så ligger der en lænke nedenunder. Og du skal ikke købe den for min skyld. Fordi at jeg tjener ikke, altså jeg får en lille procent på det, altså hvis der er nogen, der går ind og køber sådan en der. Men det er fuldstændig lige meget. Så du skal ikke købe den for min skyld. Men hvis du køber en god kompressor til dit værksted, og ikke skal male huse eller noget andet kæmpestort, så synes jeg faktisk, at den her er helt okay. Jeg kommer til at skifte min egen kompressor ud med den her. Den anden derude, den tømmer jeg på vand, og så får den lov at stå. Fordi at den, så skal jeg kun fylde 100 liter i stedet for 450 liter hver gang her. Jeg tror også, det er et eller andet med de her. Den har jo trykvagter her. Det ved jeg ikke, om det hedder trykvagt på dansk. Men den har jo tre stykker. Er der nogen, der ved derude, hvorfor man har tre motorer? Er der nogen grund til det? Altså, den er utrolig stille jo, så det er måske bare det, der er grunden, hvad ved jeg. Men jeg kan forestille mig, at tre trykvagter reagerer måske hurtigere. Og det er derfor, den kan underholde, fordi da jeg fyrede den fuldstændig af, fuldt knald på den her, 2,5 bar, og så holdt jeg den bare inde. Det store potentiometer her, den rørte sig ikke her. Lige så snart jeg slipper den her, så begyndte den at stige igen. Og det filmede du, gjorde du ikke? Mm-hmm. Jo. Jeg ved ikke. Jeg synes, det her er en god maskine. Og den her maskine, den kommer til at erstatte vores anden kompressor, eller min anden kompressor. Jeg ved faktisk ikke, hvad den koster, den her. Jeg synes, den koster 7.000 på svensker. Så må jo være cirka 160 kroner i danske. Nå ja. Nu for 2 kroner er svag, men ikke rigtigt så svag. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvad den koster. Men der ligger en lænke nedenunder filmen. Så hvis du har lyst til det, så gå ind og kig på det. Ellers så lad være. Det er lige meget. Og som sagt igen, du skal ikke købe den her for min skyld i hvert fald. Hvis der var nu nogen, der skulle komme på den fuldstændig vanvittige idé. Men hvis du skal bruge en kompressor, og skal smide nogle penge efter det, og noget du også kan male med, så duer den her. Det var det hele for i dag. Eller var det? Jo. Er du sikker? Ja, sindssygt, så har jeg også. Jeg har godt nok fået knævret en del. Og... ja, det har du. Men jeg er sindssygt glad for den her. Altså, jeg er rigtig, rigtig glad for den her. Nu bør du igen. Ja, men det er præcis, hvad jeg behøver jo. Jeg behøver ikke mere end det her. Nej, men du bør jo snakke igen. Jamen, jeg har mere, der skal ud jo. Ja. Det var alt for i dag. Alt godt til længe. Ses vi snart igen. Farvel og farvel.